Det er godt kommet igen. Hvem var det, der vandt? Hvad var det, en opsang? Og en opsang, så vil noget. En opsang til Jan er der altså virkelig. Tillykke. Tillykke, Alfred. Det er da tillykke med det. Jeg synes ikke, den var så hård den sidste. Var du nervøs? Jeg tænkte, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre andet end at bare løbe ned og så prøve at skyde, fordi han stod sådan lidt sådan pakket, så der var sådan meget plads. Jeg er glad. Hvordan var det, da den gik over stregen? Hvad? Hvordan var det, da den gik over stregen? Jamen, så det er ligesom en fodboldkamp, når man ser dem vinde Champions League. Det var så dejligt. Tillykke med det, drenge! Den skal du uploade, den står. Det ligger her. Ja, vi ryster. Ja, Victor. Ja, Victor.